Yo yo yo, what's up team Livet som Tyrk, og velkommen til dagens video, dagens kanal. Først af alt, inden jeg går videre, så vil jeg gerne give jer kæmpe ros. Hold kæft, hvor er det bare fedt at se alle jer, der deltager aktivt. Det betyder sindssygt meget for mig, og på at høre her, visninger på vej op, kommentarfeltet, det eksploderer, og vi er godt på vej, så bare tusind tak. Jeg har ikke andet at sige. I dag er det søndag for mit vedkommende, det er den 26. Og i dag er der Carabao Cup finalen, United mod Newcastle. Den glæder mig til. Først så skal jeg ordne en masse ting. Jeg skal ned og have min morgencardio, og så skal jeg arbejde, og så skal jeg lige rydde op og ordne nogle små ting her i huset, fordi jeg er alene hjemme i dag. Sarah, hun er til baby shower, tror jeg nok vist, hos en af hendes venner, så jeg er hjemme alene hele dagen. Yes! Og så får jeg ordnet en masse praktiske ting. Som I kan se her, så er der lidt rodet og så videre, så jeg laver lige en god omgang. Oprydning i hjemmet her, sammen med bamsemusen der. Det er så dejligt, at hun kan gå ud på terrassen der, og så kan hun bare sidde der. Hun kan ikke rigtig komme nogen steder eller noget som helst. Og det er bare fantastisk, hvis hun bare lige skal luftes. En chow chow vil rigtig gerne være uden for rigtig meget. Hun kan seriøst sidde derude hele dagen uden problemer. Så, men lad os lige få hende ind. Avi! Hej, hej min lille bamse. Kan du sige hej til vlog? Hej. Hej, du er så dejlig. Ja, du er så dejlig, den der hæl der. Kan du sige hej? Ja. Evie, hun mødte sin søsken for første gang i går. Jeg kan lige se, om jeg har, hvad hedder det nu, billeder af videoen her, som jeg kan lige poppe op her. Men vi var afsted, og hun hyggede sig. Er det rigtigt, Evie? Se, hun sætter sig der, fordi hun gerne vil ud igen. Men hun tjekker ud nu, fordi jeg skal ned og træne, og så skal hun bare være heroppe, mens jeg træner. Og så giver vi den gas. Let's go. Så er første del af min træning kørt igennem. Jeg har fået løbet, og så har jeg faktisk fået arbejdet lidt. Det tog cirka 55 minutter, men det hele var nødt til at køre med mave. Men inden jeg kører med mave, så er der bare noget, jeg gerne vil dele med folk. Og prøv at høre, det her, det er seriøst noget af det dummeste og værste, jeg synes, det er at være et offentligt ansigt. Og det skal jeg fortælle hvorfor. Folk, der er så bedre vidner, og folk, der er så kloge i forhold til mange ting. For eksempel Avi. Jeg har fået, hver gang jeg poster noget med Avi, så kommer der altid noget med, at jamen, burde I ikke gøre sådan, at I gør sådan, det er bedre for hunden, det ene eller andet. Hold nu kæft, vi ved godt, hvordan man skal opdrage vores hunde, og vi tager vores erfaringer løbende. Og så er der for eksempel sådan nogen, der skriver det her. Lækker bamse, det er sådan set fint nok. Men det er en meget speciel race, der er meget egenrådig og selvstændig. Dem vi kendte engang var ikke særlig god til børn. Det havde de fået at vide, resten ikke var. Og prøv at høre her. Du kan jo ikke sige, at den her hund den ikke er god til børn, for eksempel. Og fordi du kender jo ikke vores hund. Altså, vi har taget en beslutning, dengang vi fik Abby, at vi skal tage hende med overalt. Hun har måske været alene til sammen 12 timer siden, vi har fået hende. Og jeg laver ikke sjov, at det er sådan noget med, at hvis vi lige kører over i Netto, så er hun hjemme i 10 minutter. Hvis vi lige kører over ud og spiser, så er hun lige hjemme i halvanden time. Til sammen 12 timer, ellers så har vi taget hende med over til alt. Til børnefødselsdage, til barnedåb, til familiearrangementer. Det hele har vi taget hende med til, ikke også? Og der har altid været plus 10 børn, fordi i Saras familie, der er ikke rigtig mange børn. Og prøv at høre, hun elsker den opmærksomhed. Hun elsker at blive nusset, hun elsker at få at gå blandt mennesker. Så lad være med at sige, at racen er dårlig til børn. Det er ligesom at sige, hvis der er ét barn, der ikke kan opføre sig ordentligt. Alle børn kan ikke opføre sig ordentligt. Prøv, det kan du ikke vente om at sige, og det er det, jeg hader seriøst. Forestil dig det her med, at nu ser I rigtig meget af vores hverdag. Og forestil dig, at du inviterer folk med hjem til dig, og de personer, du inviterer med hjem, de siger, den der sofa, du har der, burde du ikke skifte det der tv? Hvorfor har du ikke et større tv? De der spisebordstole, burde du ikke have nogle nye, for de er ikke så pæne? Fordi at folk skal hele tiden kommentere på det, du har er møbleret i dit hjem. Jamen, det er til sidst også super nedladende og træls, hvis der hele tiden er folk, der skal rette på dig. Og det er det samme ved at være et offentligt ansigt. Det er, at når folk hele tiden skal påpege noget, at burde ikke gøre sådan, skal ikke gøre sådan, det er bedre at gøre sådan, det er pisse træls. Så venner, lad være med at være den type derude. Og det her, det er bare en erfaring, jeg deler med jer, fordi at, tro det eller ej, de mennesker, der skriver det her til mig på Instagram, dem blokerer, for det gider jeg ikke. Der er ikke nogen, der skal komme og være bedre vidne. Det er bare så træls, det er bare sådan en træls ting, så lad være med det, lad være med at være den person. Men i hvert fald, lad mig lige give den gas med lidt mave, og så giver vi den gas med dansk vlog. Så blev mavetræning også kørt igennem. Og den der lille bandit skal lige luftes. Det gør det, lille Majung. Nu skal bare luftes. Hendes tidsspot er altid lige der. Så, bum, nej. Det er klart, hun gider aldrig når det på kamera, men det er også forståeligt nok. Så nu bruger jeg lige tiden på at lufte hende lidt, og så skal jeg lige ind og lave noget morgen- eller post-workout meal måltid. Så det er det, der står på nu her. Så fantastisk dag, stille og roligt. Fortæl mig lige, hvor lækkert det her det ser ud. Ærligt talt, venner. Så er det der, venner. I dag så skal jeg lave Greg Duchette-inspireret French Toast. Minder lidt om panik her. Men lyt mig rigtig godt med her, fordi det her, det er ligesom at få dessert.
Det er faktisk super, super simpelt. Det, du skal bruge, det er noget franskbrød eller noget skivetoastbrød. Og jeg bruger altid den her for pukken, limpan. Det her, det smager altså ligesom kage i sig selv. Derudover skal jeg bruge noget æggehvider. Og lad være med at gøre ligesom mig. Jeg løber tør for æggehvider, så jeg bliver nødt til at bruge det fra ægget her. Det er bare synd. Det er super dyrt i længden. Og Supreme Gold, der kan du altså også bruge noget sødmiddelagtigt. Men jeg bruger bare Supreme Gold her, fordi at det er det, jeg har tilbage. Jeg kan lige så godt bruge det, jeg har. Lille bitte smule salt og flavor drops med vaniljesmag. Det jeg så gør, det er, at jeg mixer alt det der ned her, og så dypper jeg, brødet her, og så over på panden. Super nemt, super simpelt. Så det jeg gør, det er, at jeg varmer bare lige panden en lille bitte smule op, så den er lidt klar på forhånd. Og jeg skruer den altid sådan op på 5-6 stykker. Og så min kalorier lidt af spray her, i stedet for olie, fordi at hvis du styrer den her, så sparer du altså rigtig mange kalorier på den front, at hvis jeg nu tager olien her og hælder den i med øjemål, så kan jeg hurtigt komme til at smide 10-20 ml i, og det kan hurtigt blive 100-200 kalorier. Så gør det med den her, så nøjes det med 10 kalorier. Boom. Nå, vi tager os æg her, lige fjerner blommen her, og igen, det er så super, super dumt, jeg kan ikke videre decideret, fordi at det bare spilder æg det her. Men for jeres skyld, så gør jeg altså lige det her. Jeg tror, jeg tager en 4-5 æg på den her måde, der går lige til spil her. Så vi har nok ikke videre i vores skål til at blande ingredienserne rundt og dyppe vores toast i. Jeg tror, deres 4 er nok. Boom. Sådan der. Klask. Det jeg så gør, det er, at jeg tager 4 stykker toast, brød her, bum, cirka 180 gram. Det er nok for mig. Mindre kan altså også godt gøre det. Så tager jeg altså min skål her, mine flavor drops, lige et par dråber i, og ikke for meget, fordi at den er virkelig kraftig. Lidt salt, det giver altså også lidt et smag. Og så lidt Supreme Gold. Igen, det her, det er stort set ingen kalorier, så det kan man bare fyre i. Bum. Og det jeg så gør her, det er, at jeg mixer det bare rundt. Bum, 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 bum. Mix det godt rundt, så det hele bliver opløst. Man kan også godt proppe kanel i. Hej, chicken mousse! Er der en lille chicken mousse? Sådan der. Bum. Så tager vi vores brød, dypper den i her, og så vender den lige om, og så lader vi den lige være sådan 10-15 sekunder, så den lige kan suge til sig. Og så ellers på panden. Og her, der skruer jeg så panden lidt længere op, eller hvad hedder det nu? Induktionspladen her. Op der. Bum. Sådan der. Bum. Så ser det altså sådan her ud. Bum, bum. Ja tak. Og det gør vi selvfølgelig bare med dem alle sammen. Bum. Vi lader den suge til sig. Det er super simpelt. Hvis jeg skulle filme det her, så tager det ikke mere end 5-10 minutter. La. Og så kan jeg lige bruge tiden på at rydde op. Fordi når jeg gør det, jamen så er der ikke så meget oprydning. Og bum, så er det stort set klar til at spise. Sådan, så lægger du det. Ærgerligt, der ikke lige kan være dem alle sammen. Næste gang, så prøver jeg. Jeg har set et super smart trick med airfryeren. Der prøver jeg lige at prøve. Jeg vil bare ikke lige at gøre det første gang, hvis det nu mislykkes, så jeg ikke spildt den her video. så ja, det prøver jeg næste gang. Det var super smart, det jeg så der. Ja, ja, mi amigos. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, hvor mushy og blød den er. Det der, det er lige præcis sådan, det skal være. Sådan der, venner, det ser sådan der ud, men vi er selvfølgelig ikke færdige endnu. Vi skal lige have noget kalorier lidt dressing på. Ja, yes. Sådan der. Og vi topper den lige med hindbær. Dum, dum, bum. Fortæl mig lige, hvor lækkert det her det ser ud. Ærligt talt, venner. Nå, sandhedens time. Jeg ved godt, hvordan det smager, men bare for YouTubens skyld her. Eller for jeres skyld hedder det. Og det her, det er sådan noget mad, mine klienter, de spiser. For noget mål. Så hvis du vil have min hjælp, så hop ind på min hjemmeside, fit.check.dk. Så lad os tage en snak omkring mulige opstarter og forløb, hvor du kan spise lækker mad og smide en hulens masse fedt og få din drømmekrop. Ja tak, venner. Så jeg er lige siddet og redigeret den her madvideo færdig og beklager fokusen, det gik ud. Jeg tror, det er fordi, at jeg kom til at trykke på en knap, dengang jeg rykkede rundt med kameraet, og at den kommer på manuelt fokus. Men det er fikset nu, og det sker engang, men det er tekniske fejl. Men lige om 5 minutter, så er klokken 10, og der har jeg 2 opkald med potentielle klienter, som jeg skal have snakket med. Så det er det, den står på nu her, inden at jeg skal videre med dagens strabasser. Prøv at se, jeg har været tidligere op i dag, klokken er allerede 10, jeg har nået sindssygt meget, og det er fantastisk. Og det er det, jeg kalder en produktiv dag. Så er det et par timer senere, og jeg har fået lavet lidt arbejde, og I skal se her, jeg har siddet og uploadet en masse opskrifter til mine klienter, som er i forløb, og I skal lige se, hvor lækker mad de får. Som I kan se, så har jeg uploadet den her Frosties ret her, French Toast Pandekære, den som I lige har set, og så en Lion Choco Bowl og Cheerios Mac and Cheese, som I også har efterspurgt her, og det er det, jeg har brugt de sidste
faktisk halvanden times tid på, udover opkaldene her. Så nu tager jeg en lille pause, og så skal jeg videre med dagens strabasser, og det er jo så dejligt at bruge en produktiv søndag på det her. Jeg elsker simpelthen, at solen også skinner, og det giver bare en anden motivation. Og før jeg går videre, så vil jeg gerne fremhæve nogle af jer dejlige følgere her. Og igen tilfældigt, så synes jeg bare, det er fedt at se, at der er flere og flere nye, der kommer til at kommentere. Og sammen med de, der har fulgt med i længere tid, som kommenterer. Og bare for at fremhæve Nico Birkø 8700. Hvad hedder fitnessbutikken i Tyskland? Den hedder Iron Fitness. Og der er, der er to af dem, og det er den samme ejer, kunne jeg forestille mig, fordi at jeg tror faktisk, de er araber. Den ene, der er faren, der står der, den anden, det er søn, kunne jeg forestille mig. De kender i hvert fald hinanden. Der er en i Harisle, tæt på Flækgaard, som I måske kender. Og så er der en inde i Flensborg Centrum. Personligt kan jeg bedst lide den Flensborg Centrum, for den har større udvalg. Og Gustav HL sendt 8676. Nice vlog, elsker du at uploade hver dag. Fedt content, men hvorfor er der egentlig stoppet med at uploade på fælleskanalen Sara Tyrker? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Og jeg kan faktisk godt lige stille mig spørgsmål i kommentarfeltet. Og jeg skal nok svare så meget som muligt, men det er godt, I bliver ved med at stille spørgsmål, for så kan jeg også svare på dem i videoerne her. For der er gang til måske også andre, der tænker, hvorfor er det det ene og det andet. Så bliv endelig ved med at stille spørgsmål, så skal jeg nok prøve at tage dem med. Og grund til det er, at jeg har sagt til mig selv ved årsskiftet, at jeg fokuserer på to ting, og det er det eneste, jeg vil fokusere på hele året, og så må jeg se, hvor det bærer henad. Det er min Instagram, og det er min YouTube. Jeg vil ønske, at der var flere timer på døgn, men det er der desværre ikke, og det kræver altså sindssygt meget. Jeg gør det her af ren hobby YouTube, fordi jeg synes, det er fedt, og jeg har virkelig savnet det, og jeg er så super motiveret til at give den gas, men det kan jeg takke jer for, så bliv endelig ved med at kommentere, og det er sådan den primære årsag. Annuller opret kanal 4210, hyggelig vlog, tusind tak, elsker, at I følger med. Og som sædvanligt, Dorte Kammersgaard Svends ægte liv som tyrker supporter. Jeg elsker jeres video, de er rigtig gode, tusind tak. Og prøv at igen, kæmpe pris, jeg elsker jer. Okay venner, nu er det, jeg har faktisk lige været nede og træne skulder, og nu skal jeg, nå, det er fra TV'et, kan I høre det? Der er jo et eller andet galt. Nå, anyway, nu skal jeg lige rute lidt op her, som I kan se, alle de her sko. Der er mange af dem, jeg ikke bruger, og dem, jeg ikke bruger, dem gider jeg simpelthen ikke heroppe. Fordi jeg bliver altid forvirret, når jeg kigger efter sko, så tænker jeg, åh, hvad for nogen skal jeg tage på? Men jeg tager altid, godt nok igen, et tæt lyd. Jeg tager altid de fem par, samme par på, så det skal jeg lige finde ud af, hvad for nogen jeg ikke skal have på, eller have heroppe. Det første, det er nemt nok, det er de her boksersko. De er faktisk rigtig overraskende gode her på, men dem kommer jeg ikke til at bruge. Og dem her mangler snørebånd, dem gider jeg heller ikke at have. Jeg lukker lige der, eller hvad der godt er. Vans, dem bruger jeg altid. De her Nike, dem bruger jeg. De her Nike til gengæld, dem bruger jeg ikke, så de skal bare ned i de der kasser der. Løbeskoene her, jeg siger det her, det er de bedste løbesko nogensinde. Så hvis du ligesom mig godt kan lide at løbe, så, og du gerne vil investere lidt i det, så skal du købe dem her. De hedder Nike Zoom X 2, Next 2%. De er altså dyre, men de er altså også pengene værd, hvis det er, at du går op i at løbe. Hvis du bare løber en gang imellem, så lad være med at gøre det. Men hvis du ligesom mig, der løber et par gange om ugen, så skal du helt sikkert. Og de her Converse, dem har jeg også på. Det så I faktisk på ledets vlog. Dem her har jeg på, dem her på, dem her. Bruger jeg aldrig, selvom de egentlig er nice nok, så de skal også ned. Og dem her, jeg ved ikke hvad jeg har tænkt dengang, men dem skal jeg i hvert fald heller ikke have. Og de her Nike kunne jeg faktisk rigtig godt lide, men der er kommet sådan en olieklat derfra, jeg fandme ikke husker derfra, men jeg har både smidt min vaskemaskine og så videre, og jeg kan ikke få det af. Hvis I har nogle idéer til det, så sig endelig til. Og de her Adidas, det sjove er, de er så lukket, at mine fødder kommer til at lukke, når jeg dem her på, så dem skal jeg heller ikke have heroppe mere. Og de her Reebok, jeg ved heller ikke, hvad jeg tænkte, dengang jeg købte den. Jeg blev nok bare grebet af, at det var farverige. Jeg elsker nemlig farverige sko. Og som I kan se, løbeskoene her har jeg også nogle andre udgaver. Jeg har tre par af dem, og de koster altså omkring 2.000 kroner. Men jeg synes bare, de er så gode, og jeg kan godt lide at have noget at afveksle imellem. Så det er i hvert fald mine sko, som jeg skal have op. De gule her, dem beholder jeg heroppe. Dem kan jeg til gengæld godt lide. Så dem ligger der. Jeg tror faktisk, det var det. Og de her Vans, dem kommer jeg ikke af med. Vans sko, det er bare de bedste at træne i, spille fodbold i og så videre. Så dem har jeg i hvert fald heroppe. Og I kan også se, jeg har hvor mange par Vans har jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 par Vans har jeg. Det må man sige, det er en ordentlig slet. Men sådan der. Så det var sgu dejligt. Så er der plads til hele molovitten, du. Jeg skal lige gøre det her, det irriterer mig lidt. Klask! Det var sgu lige til, hva'? Alle de her sko, dem prøver jeg ikke. Baby! Hej, Babsi Bjørn! Kan du lige sige hej til vloggen? Dog, der var sød.
Men ja, det var første del. Det var, jeg tog ikke så lang tid, men nu er der i hvert fald god ro og orden her. Ny dag og ny omgang ordning af... Simpelthen det her, der er viklet ind i hinanden på grund af tørre tumbler. Det er simpelthen bare ikke til at arbejde med. Sådan der, det var sgu egentlig bare lige til. Der var ikke så meget lige nu, men der kommer en omgang lige om lidt, kan jeg se. I skal lige se, hvad vi fandt i går i Kvickly til kun 100 kroner. Og til jer, der ved, hvad babytøj er, hvor meget det koster, så er det her et scoop. En sød lille hue, lige et par bukser der, og så se en bodystocking. 100 kroner, det er sæt mig ikke til at klage over det her. Og billigt, så prøv lige at se, hvor sexy mexy den er. Skat, vi er der. Yes. Jeg forstår ikke, hvorfor du hele tiden ser vildt. Du spiller ikke på det hold, min ven. Ja. Jo. Nå, I kender det, klassikeren. Ja. Fordi det gør mig bare, skat. Det er, vi... Prøv lige tænk sådan vi her. Vi du sidder herhjemme i din stue. Prøv lige tænk sådan her, skat. Et menneske har et fodboldhold, de holder med, og de committer sig til det. Ingen gang med kærester committer fyre lige så meget, som de gør til deres fodboldhold. Prøv lige at overveje det. Det er bare en, der ikke har forstand på fodbold. Nå, men pizza-tiden nu. Der er ikke så meget mere. Som I kan se, så er Sara tit kommet hjem, og Lille K er kommet hjem. Hej, Lille Babsbjerg. Og jeg har hoppet joggingtrøjen hjem. Hør, hver gang jeg træder ind ad døren hjem. Gang jeg træder ind ad døren herhjemme, så hopper jeg i det grimmeste joggingtøj. Hun lyver, hun går bare grimt klædt. Det er seriøst blevet så ubehageligt at have... have tøj på, altså, jeg kan heller ikke rigtig sove om natten mere. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver begyndt at det går også over mig, desværre. Så I skal have ondt af mig igen, fordi at, det skal I bare. Nå, anyway, der er ikke så meget mere for dagens video. Husk at like videoen, når I ser den. Det tager dig halvanden sekund at gøre det, og betyder sindssygt meget for mig. Og subscribe. Yes. Og husk at følge Sara tit på Instagram og Fitbar Tyrker for masser af kærlighed. Og så ses vi til næste video.